Drik alle her af. Det er mit blod. Kan du godt lade være med at sige det der, Jesus? Hvad, det er fucking mærkeligt. Jeg vidste, det blev sådan noget. Jeg sagde til ham, vi kan være hos mig. Men han insisterede på, at vi skulle sidde her. Og nu var der ikke andet end et gammelt brød at spise. Altså. Der er egentlig smadret. Super mærkeligt. Ja. Jesus, hvorfor er det, vi sidder sådan her? Jeg kan overhovedet ikke snakke med Markus, for eksempel. Det ser mere flot ud på den her måde. Men vi kan jo ikke snakke med hinanden, altså. Det behøver I heller ikke, fordi nu vil jeg fortælle en lignelse. Ah, ikke det her igen. Jesus, hvor mange gange har vi snakket om den høje musik der? Nå, hej gutter. Var det i aften, I skulle komme? Jeg skruer altså lige lidt ned for det her. Hvad er det også for noget musik, I hører? Altså, man møder sgu ikke mange søgepiger ved at se 3, 4, 5, 10, 13 drenge på samme side af et bord. Altså, hvorfor fanden ser I også så tæt, mand? Hvad skal I lave i aften? Hvad skal I have spise? Brødet. Jesus, altså. Du skulle da have sagt noget, jeg kunne lave hvad som helst til jer, altså. Prøv at se en gang her, gutter. Nå, hvad kunne I tænke jer, gutter? Nogle påskebryg, eller hvad ser I her? Eller hvad med et stykke pizza? Og hvad med den unge mand dernede til højre? Hvad kunne du tænke dig? En pølse. Wow. Og Johannes, du skal selvfølgelig heller ikke snydes, hvis du lige vil være sød og kigge i din inderlam en gang. Ja, det er rigtigt. To stykker billetter til Robin Williams i Royal Arena. Tillykke, Johannes. Ja, det er så først til oktober, men ja, tillykke med den. Wow, Jesus, din far er bare mega sej. Ja, Gud styr for vildt. Jeg kan altså også prøve at se her. Nå, ja, altså det der trick, vi har set 1000 gange nu. Det var et mirakel. Ja, hvis du kunne få dig en kæreste, Jesus. Det ville være en mirakel. Far, jeg har en kæreste. Ja, Maria Magdalena er ikke din kæreste, kammerat, vel? Altså, man er ikke kærester, når den ene betaler for det. Det må I skulle lige prøve at forklare ham, drengen. Nu drikker I ikke det der vin, han laver, vel? Jo. Det smager virkelig også ret sært. Ja, og Jesus bliver ved med at sige, at det er hans blod. Det er mit blod. Drik det. Jesus, har du set for mange af de der vampyrfilm igen? Drengen har jo ikke engang forstået det, altså. Hvis det er dig, der er vampyr, Jesus, så er det dig, der drikker deres blod, ikke omvendt. Nå, nu skal jeg også nok lade jer unge mennesker være i fred. Jeg har faktisk også Moses på besøg ovenpå. Jeg skal nok lade være at invitere ham ned. Jeg ved godt, han er en, der deler vandene lidt. Kan I hygge jer, gutter? Gud, hvor var det godt at se ham. I forråder mig. Slap nu af, Jesus. Altså, vi elsker jo bare din far. Du burde have noget mere respekt for Gud, din far. I forråder mig begge to, især Judas. Du skal ikke sidde og sige til mig, at jeg er en forræder. Okay så, I har tilgivet, men så skal jeg også spise det brød, det er min krop. Jesus, de der jokes, ikke? De er simpelthen forunderlige. Altså, folk står af på dem. Judas, spis min krop. Du er ikke kommet et eller andet i det, eller hvad? Altså, har du spyttet i det, eller snottet i det? Jeg kan ikke klare mere det her. Spis det, det er min... Oh shit. Oh shit, jeg har glemt min taske! Jesus, prøv at se, hvad jeg fandt udenfor. Det er din rygsæk. Har du smidt den væk med vilje, eller hvad? Er det fordi, du hellere vil have en med Dracula på, eller hvad? Far, vi sidder faktisk lige og spiser min krop. Jesus, kan du ikke se, at de synes, det er ubehageligt, når du bliver ved med at sige, det er din krop? Det er et stykke franskbrød. Er det de der zombiefilm, eller hvad? Hvad er det, der er så svært at forstå, Jesus? Hvis det er dig, der er zombie, så spiser du folk. Det er ikke den, der spiser dig, altså. Jeg fatter ikke, han ikke forstår det. I andre forstår det godt, gør I ikke? Ved du hvad, det er typisk dig, Jesus, med den der offermentalitet. Det er altid noget med dig, der skal spises, eller dø, eller et eller andet. Altså, jeg har gået og spurgt ham hele ugen, hvad han gerne vil lave i weekenden, og han har sagt, at han vil dø og genopstå. Ligesom zombierne, og ligesom Dracula. Hvis du siger det der igen... Far, det brød, det er mit lægeme. Det er mit... Så stopper vi, kammerat. Nu gider jeg ikke mere det der. Det er ikke sjovt. Og der er ikke nogen, der griner af det, altså. Havde det været en kagemand, så havde det måske givet lidt mening, ikke? Så kunne de andre have taget en bid af dig, men det er jo ikke en kagemand, det er et franskbrød, Jesus. Er det det, det handler om i virkeligheden? Vil du gerne have haft en kagemand, altså? Jeg troede, du var for gammel til noget. Nu skal jeg også nok smut. Nu husk lige, før I drikker helt i hånden, Jesus. Det bliver en lang fredag i morgen, så ikke noget med at se op og vaske hinandens fører. Og selv tak for, at jeg kom ned med den rygsæk der. Det var så lidt. I forråder mig. Slap nu af, Jesus. Vi sidder her alle sammen og finder os i rigtig meget for dig. Men jeg gider simpelthen ikke blive anklaget for det der. Forræder. Ej, det er simpelthen for dumt. Nej, Jesus, jeg tror ikke, det skal gå efter ham. Jeg tror, han vil give mig et kys. Nej.